Hej, det er Ulla. Ja. Hallo? Hallo? Kan du høre mig? Ja, ja. Okay, men jeg vil høre, om det var dig, der solgte frugtkurve. Der er solgt hvad? Der solgte frugtkurve. Jeg sælger tæpper, ikke andet. Nå, men hvad for en tæp har du så? Jamen, du skal sige, hvad prisklasse du vil købe i, og så kommer jeg med prøverne til dig. Det skal størrelsen, det er en 5 gange 10. 5 gange 10. Hvad er det, du skal have? Er det et gulvtæppe? Nej, bare et stort tæppe. Nå, ja, 5 gange 10. Nå, ja. Ja, men det er jo... du skal bare sige, hvad du har offer på det, så skal jeg komme med nogle prøver til dig. 3.000. Det er 50. Ja. Hvor bor du henne i verden? Bor op ved Skagen. Ved Skagen? Ja. Ja, du har ringet til et slagelsefirma. Nå, men så ses vi. Ja, hej. Hej.